Da blot det bliver begavet, brugt og godt og grundigt gransket, kan det kaldes køns med kant og kunst og kalabat, kontant og tungt, fra typisk tænkt, bekendt, bekvemt til kort og klar. Karton, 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 kadaver, hop, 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 ballast, ballon, badum, kaffe, spand, fisk, pres, tanker, fuck. Bænke, bænke, bænke. Bænke, bænke, top, korse, bund. Tak.